Jeg er født her i Danmark. Hvorfor bliver jeg hver dag kaldt for en perker, og jeg bliver kaldt for en perkersvin, og jeg skal hjem til mit eget hjemland? Skal vi være ærlige? Bliver du kaldt perker hver dag? Bliver du det? Ja. Jeg var i et supermarked med en vagt, hvor vagten kaldte mig en perker. Uden jeg havde gjort noget. Vagten kaldte mig en perker, uden jeg havde gjort noget. Hvorfor? Men hvis du møder så mange racistiske, dumme danskere, som du gør, ikke? Så forstår jeg bare ikke, hvorfor rejser du så ikke hjem til det muslimske land, du kom fra? Jeg er herfra. Jeg har dansk statsborgerskab. Jeg bor her. Jeg er ærligt blevet født her. Ja, du virker bare ikke særlig dansk. Hvorfor? Er det fordi jeg ikke ligner en Du virker enormt vred. Du virker enormt vred på danskere. Ja. Jeg er enormt vred på nogle danskere. Når du siger, at der er muslimske lande, som er meget bedre end Danmark og så videre, det virker bare, fordi jeg ved godt, at Danmark er det mindst korrupte land i verden. Det er der, hvor man er højst på lykkebarometeret. Det er der, hvor kvinder har mest tryghed og sådan noget. Så det virker sådan lidt, at vi skal stå og få at vide, at Jordan er bedre og alle mulige lande, hvor vi også ved, at der er meget kaos på nogle områder dernede. Det virker som lidt, det virker lidt provokerende på en dansker. Ja, men hvordan tror du så, muslimer har det næsten hver dag? Altså ikke, fordi de ser nogen, der spiser svinekød eller drikker en øl, så får de traumer eller hvad? Nej, der er mange muslimer, der drikker øl. Der er mange muslimer, der drikker. Der er mange muslimer, der er mange muslimer, der ikke går ind for de sådan, forholdsting, vi skal gå ind for. Der er der mange af. Men de bliver stadig, de tror stadig på andre.